Det her, det er en folkeskole. Der er rigtig mange af jer, der følger mig, som går i folkeskole. Og når jeg er i nærheden af en folkeskole, så sker der det her. De her clips er fra 2018, hvor jeg var ude på en skole for at lave nogle optagelser. Optagelserne til videoen blev stoppet, fordi alle skolens elever løb ud fra deres klasselokaler midt i timen, fordi der gik et rygte om, at jeg var til stede i skolegården. Og jeg har ikke været på nogen folkeskole siden. I dag vil jeg give mig selv en ultimativ udfordring, for jeg skal nemlig ind på en folkeskole, og jeg har aftalt med skolen her, at jeg skal ind og være vikar. Jeg vil se, om jeg ved hjælp af professionel makeup kan blive til en karakter, som ikke kan genkendes. Ej Christian, det her det kan jeg mærke, det bliver... Jeg kan godt mærke, at jeg skal på toilet. Men lad os lige spole tiden en måned tilbage. For at lave det her eksperiment har jeg taget kontakt til Martin Hansen, som er professionel special effects makeup artist. Det vil sige, at han lever af at lave makeup til film og tv-serier. Okay. Hold da fast. Ja, der kan jeg se, der er lidt af det hele herinde. Martin skal hjælpe mig med at ændre mit udseende, så jeg forhåbentlig ikke bliver genkendt af den skoleklasse, som jeg skal stå over for meget snart. Jeg havde tænkt nogle personer, som man måske kunne få lidt inspiration af til, hvordan jeg kunne se ud. Den første, det er faktisk Christian. Jeg ved bare ikke, om det bliver sådan lidt for svært at finde en peruk, der er så ulet her. Hvorfor? Så har jeg samme her. Det er jo sådan lidt en ældre herre her, kan man sige. Ja, det tror jeg ikke, vi skal gå med. Det tror jeg ikke. Ja, okay. Det var så det er noget lort, det der. Det var faktisk også bare for sjovt, faktisk. Allerførst skal vi vælge noget nyt hår til mig. Det kan man få i en parykbutik. Der er et stort udvalg, og det er svært at finde frem til den helt rigtige stil. Der er sådan lidt hippie over det her, ikke? Oh, ej, hold da op. Okay. Hello, Queen. Der er jo sådan lidt Arne over det her, ikke? Hvad skal vi lære at spille på instrumentet? Jeg ligner en, der drikker virkelig meget kaffe. Parykken er lavet af ægte menneskehår. Det er altså ikke sådan en billig paryk, som jeg normalt bruger i mine sketches. Efter vi har fundet en virkelig flot paryk, der virkelig glæder mig, er tiden kommet til at finde et rigtigt lærerkostyme, og det kan man få i en kostymeforretning. Til sidst tog vi hjem til mig for at lave en afstøbning af min næse. Martin vil nemlig have en helt nøjagtig kopi af min næse, så han kan tage hjem og lave en helt ny næse ud af silikone. Det er også sådan, man gør i film, hvis man skal ændre i en skuespillers ansigt. Hvor lang tid skal det tage? Max 10 minutter. Skal jeg sidde så der 10 minutter? Du ligner en kajkage i ansigtet. Og nu er vi klar til at fuldføre pranken, så vi er taget ind på skolen tidligt om morgenen, uden at blive opdaget. Og nu skal jeg bare forvandles til min vikarkarakter, som skal ind og lave den underligste undervisning i 5. B. Og nu skal vi alle sammen møde Konrad. En mand, som er super kikset, har en alder, som ingen kan regne ud, ligner Arne fra Tærkelige Knib og er super selvglad. Det her, det er rigtig godt. Hvordan skal jeg snakke? Sådan her. Eller skal jeg snakke lidt mere sådan her? Imens eleverne har frikvarter, skynder vi os ned i klassen og gennem kameraer sammen med deres rigtige lærer. Vi har placeret kameraerne super skjult i mapper, i en batterieske og en saftevandsæske. Og nu er vi endelig klar til at lave vikartime med Konrad. Klokken er lige ringet, og de kommer ind lige om lidt. Hej. Hej. Kom Ikke for at fornærme dig, men du ligner lidt onkel Røg. Onkel Røg er også sej. Godt, kunderne er kommet, så kom nu her og sæt jer på jeres pladser, så vi er klar til at Allerede nu kan de godt fornemme, at jeg er en spøjs fyr, og de begynder lidt at viske til hinanden og kigge på hinanden. Bare sæt jer ned. Det er min allerførste gang, at jeg skal være vikar nogensinde. Og derfor, så vil jeg gerne vide, hvad I hedder. Kender I navneleg? Ja. Har I lavet det før? Ja. Så det, der sker, det er, at vi skal synge hinandens navn. Og vi alle sammen har hver vores melodi. Når jeg synger mit navn, så lyder det sådan her. Konrad. Konrad. Ærligt, jeg ved slet ikke, hvad det er, jeg laver overhovedet. Jeg vil gerne have, at I alle sammen lige rejser jer op. Stille. Rolig, venner. Fordi det, der sker, når man synger, det er, at man synger meget bedre, når man står op. Kan I høre forskellen på mig, der sidder ned og står op? Så nu vil jeg gerne have, at I synger jeres navn med jeres melodi, så vi kan kende jeres navn. Og I gør det bare alle sammen på samme tid. Er I klar?
Vi siger 3, 2, 1. Igen. Igen. Konrad. Konrad. Højre. Konrad. Okay, rolig. Rolig. Se, hvis vi bare gør det her et par gange, så tænker jeg, at vi får hinandens navne at kende undervejs. Det var Laura, ikke? Nej. Det er Laura. Det er Laura. Det var også præcis, ja, det var fordi du sad bagved, du var meget tæt på. Hvad for en det historie har helt oprindeligt, ikke? Jamen det prøver det. Jeg forstår ikke en skid af historie. Det gør vi ikke. Hvad er det, I alle sammen har til fælles? YouTube. I ser alle sammen YouTube. Det, ja. Okay. Okay. Jeg ved ikke, hvem det er, men... Ja, de er nu begyndt at gennemskue mig, men jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre, så jeg fortsætter bare undervisningen. Det rigtige svar er, at I går i 5. klasse, og I snart skal ud og finde ud af, hvad I gerne vil, når I bliver store. Jeg vil gerne være murer. Jeg vil gerne være murer. Okay, stille ned. Rolig. Nogle af budene er ret seje og lidt kedelige, hvis I kigger op på skærmen her. Det er mig, da jeg var 5 år. Og I kan se, at jeg er nogenlunde samme alder, som I er. Hvor gammel er I? Vi er altså 12. Jeg var 5 år gammel, og jeg havde en drøm om at blive astronaut. Så. Og jeg blev astronaut. Det, der er med at være astronaut, det er, at man skal rigtig højt op. Og det er ikke så godt, når man har højdeskræk. Stilhed. Concentrate. Venner, jeg kan mærke, at I ikke er helt koncentreret. Jeg vil gerne lige have, at I rejser jer op hurtigt. Vi skal have jeres dårlige tanker ud nu, for jeg kan mærke, at I er meget ukoncentreret. Og der må være noget, der ligesom ligger inde i hovedet på jer. Og ja, der er nogen, der danser alt muligt. Det er vildt mærkeligt. Godt. Så det vi skal nu, det er, at vi skal ryste vores negative tanker ud. Ligesom jeg gør nu. Igen ved jeg ikke lige helt, hvad jeg laver. Jeg tror, at jeg måske går lidt i panik over, at de måske har på fornemmelsen af, hvem jeg er. Gør bare. Ja. Det er ved. Jamen, det er rigtigt. Ja, stillhed. Rolig. Kan I mærke det? Der er nogen, der siger ja, kan jeg høre. Det er et kæmpe skift at blive bager. Det er en helt anden vej, men jeg tænkte, jeg er ikke bange for at gå en anden vej, og det skal man ikke være. Det der skete, det var, at jeg kom til at bytte rundt på salt og sukker, så alle bagerens kager var der simpelthen salt i. Så jeg måtte skifte arbejde igen. Der blev jeg frisør. Det er ikke særlig godt at være frisør, når man ryster med en saks i hånden. Så det der sker, det er, at jeg kommer til at klippe i nogle ører. Og ja, I har aldrig hørt om det her job. Jeg blev simpelthen kraslåmaskinen tester. No way! Så det man gør, det er, at man tester kraslåmaskiner. Problemet med det var, at jeg bor i lejlighed og ikke har nogen krasplæne. Det er ikke særlig godt til det job, kan man sige. Næste job, jeg havde, det var at være maler. Jeg er farveblind. Så jeg malede et sort hus grønt. Det er ikke særlig godt. Sidste job, jeg havde, det var at være dyrepasser. Er der nogen af jer, der er dyr? Hold! Jeg hader dyr. Ja. Okay. Rolig med dyr. Rolig. Jeg hader dyr. Jeg er allergisk over for alle dyr på nær pingviner. Og pingvinerne, de blev passet, så dem kunne jeg selvfølgelig ikke tage mig af. Gæt en gang, hvor jeg er nu. Så vikar. Jeg er blevet vikar. Så det, jeg prøver at sige til jer, mine damer og herrer, eller børn, det kræver mange veje, mange chancer, mange tab at komme til der, hvor man er. Nu vil jeg gerne have, at I alle sammen tager en kuglepen eller blyant frem. Jeg vil gerne have, at I alle sammen skriver et tal på papiret mellem 1 til 10. Hvor er det 10? Det er, at I har lært vildt meget i dag. Eller 1? Det er, at I har lært noget, men ikke så meget som 10. Og husk nu, venner, at jeg har haft mange jobs, og jeg gider ikke have flere. Og det, der er med det, det er jo, at man ikke altid ved, man har lært noget, jo. Ja. Der er mange gode tal. Hvem er det, der er skrevet 2 her? Og den kan du lige ændre, hvis det er. Okay, stillhed. Jeg ved ikke, om jeg allerede har regnet det ud.
Men jeg er ikke den, jeg har udgivet mig for at være. Christian, kom ind. Hvor lang tid gik der, før I genkendte mig? 10 minutter? 8? Okay, 5 sekunder. Okay, jeg prøver, ja, det er ikke så godt. Der gik sådan cirka 2 minutter, før jeg fandt ud af, at det var Morten. Jeg synes, han lignede en fortærnet ninja. Ja, hans ansigt, hans hår og skæg, det så bare så dumt. Jeg synes, hans næse ligner med en pomfrit. I starten var jeg lidt i tvivl, fordi det lignede lidt en af 9. klasserne. Jamen, jeg troede ikke rigtig på, at Morten Mønster ville være her i klassen. Der var mange, der bare sad og viskede hele tiden om, at det var ham. Så er jeg nogenlunde normal igen. Det gik ikke helt som forventet. Jeg synes, de genkendte mig rimelig hurtigt. Jeg håbede, at jeg kunne klare en hel undervisning, uden de genkendte mig, men det kunne jeg ikke, selv om jeg var klædt ud. Og jeg må indrømme, at de her folkeskole her, de er så vilde, Christian. Hvorfor er der så mange børn lige pludselig? Hej, hej! Tusind tak, fordi at I så med i den her video. Hvis du gerne vil se nogle flere videoer ligesom det her, så husk at abonnere. Det er gratis, det er nemt og det er lækkert. Vi ses i den næste video, folkens. Adios.